I finder bare jeres pladser. Kom. Op og stå. Der er plads heroppe foran. Der er masser af plads heroppe foran. OST Musticente. Piger, I må gerne sidde på knæ og lave armmålinger. Drenge, I skal på knoerne. Med 2 fingre, ja. Okay, er I klar? Godt så. Assume the position. Det er lidt sygt. OST Musticente. Og hvor er I seje, mand? Hvor er I cool? Nice. Perfect.